Jamen det her, det er Esrum Kloster. Og Esrum Kloster er et gammelt kloster, der blev grundlagt helt tilbage i 1151 af en gruppe munke, der kom fra Clairvaux i Frankrig. Munkene blev inviteret herop af vores ærkebiskop Eskil, der var en utrolig rejsende mand, der rejste over det meste i Europa. Og på en af hans mange rejser kom han til klosteret i Clairvaux, hvor at han kom til at stå på god fod med abbeden der, Bernhard af Clairvaux, og fik lov til at tage 13 munke med sig her til Esrum Kloster. Og munkene, de kommer hertil, og de begynder at bygge, og de bygger, og de bygger, og de bygger, og de bygger. Og omkring 300 år efter står hele klosterkomplekset færdigt. Og det er kæmpe, kæmpe stort. I dag er der kun omkring en tiende del tilbage af det. Men det har været et af Danmarks største bygningsværk, og helt sikkert et af de største her i Nordsjælland. Esrum Kloster var en kæmpe stor magtfaktor heroppe i Nordsjælland. Og de ejede rigtig, rigtig, rigtig meget jord. De ejede jord helt fra Helsingør, helt ned til Roskilde. De ejede jord i Halland og i Skåne og i Blekinge. Og så ejede de al jorden her lige omkring området. Og det vil sige Villingerød, Dronningmølle, Plejlt, Esbønderup og Tikøb. Blandt andet så var det også klosteret, der stod for opførselen af Tikøb Kirke. Så rigtig mange af teglene, det er tegl, der er produceret lige herude i klosterets to teglovne. Så alt i alt så har det her været et rigtig, rigtig betydningsfuldt sted. Både for lokalbefolkningen, men også i sådan nationalt set. Bygningsmæssigt har vi jo en tiende del af klosteret tilbage. Den del, der er tilbage nu her, det er den bygning, vi står i, det er den nyeste. Den er fra 1400-tallet, og det regner man med har været abbedens bolig. Det er også derfor, at den er blevet bevaret. I 1536, der kommer reformationen. Det betyder, at Danmark går fra at være katolsk til at være protestantisk. Men i 1559, der dør den 13. munk. Og på et kloster i middelalderen skal der altid være 13 munke. Når man kommer under det, så skal det nedlægges. Og det er simpelthen på grund af, at det skal illudere Jesu og hans 12 disciple. Men i 1559, der dør den 13. munk. Og kongen, det er lige på det tidspunkt blevet Frederik den anden. Han står og hopper for at komme til at overtage jorden. Han er rigtig, rigtig, rigtig hurtigt. Dødsfaldet sker i slutningen af oktober. Og allerede i 14 dage efter i november, der skriver han personligt rundt det til de tilbageværende klostre. Og det er Antvorskov, det er Sorø Kloster og Herredværd i Skåne, og beder dem om at tage de 12 resterende munke. I januar, der begynder nedrivningen, og det går rigtig, rigtig, rigtig stærkt. Kongen har brug for murstenene. Han er i gang med at bygge Frederiksborg Slot, og der skal han bruge noget byggemateriale. Og det er simpelthen billigere at rive hele klosterkomplekset ned, inklusiv den kæmpe, kæmpe store kirke, der har været lige her udenfor. Der har været mellem 70 og 75 meter lang. Den bliver også revet ned. Og alt bliver genbrugt. Munkestenene bliver kørt til Frederiksborg. Træværket bliver kørt til Københavns Slot. Og de resterende ting bliver kørt til Krogen, der er i gang med at blive renoveret til Kronborg. Og alle de ukrønte sten, de bliver brugt af bønderne her i området. Og det er simpelthen slutningen på en 500 år lang æra her på klosteret. Esrum Kloster er fyldt med oplevelser af mange forskellige slags. Der er madfortællinger, Esrum Ølfestival og sommerferieaktiviteter for børn. I klosteret kan man opleve den faste sanselige udstilling Mennesket i klosteret, og udenfor kan man gå en tur i klosterhaven eller nyde en eftermiddag på naturlegepladsen. Hvert år afholdes der middelalderdage. En stor festival, hvor man kan møde kampklare riddere, ildsbyende gøjlere, fromme nonner og farverige troubadourer, og man kan opleve forskellen mellem rig og fattig og være med til mange spændende aktiviteter. Sidst, men ikke mindst, så starter årets pilgrimsvandring her på Esrum Kloster. Jamen, her på klosteret har der også været historie for at tage på pilgrimsfærd. Der var ikke ret mange pilgrimme, der kom til selve klosteret, men der var rigtig mange pilgrimme, der blev sendt ud herfra. Vi ved blandt andet en navngiven person, der hedder Peder Keller. I dag der har man hans gravsten i Tyrsted Kirke ved Horsens, men fra kilder ved vi, at han også har haft sin gang her på klosteret. Vi ved uden tvivl, at han har været på pilgrimsfærd til de tre vigtigste pilgrimsmål i den kristne verden. Og det er Jerusalem, det er Santiago de Compostela, og det er Rom. Og det er simpelthen fordi, at på hans, hvad hedder det, gravsten, der er der alle de tre symboler for de her
pilgrimsmål. Det er ibskallen, muslingeskallen, der hører til Santiago de Compostela. Det er korset, der hører til Rom, og palmegrenen, der hører til, hvad hedder det, til Jerusalem. I dag der er der også pilgrimme, der kommer og besøger Esrum Kloster. Det er ikke de pilgrimme, der var i middelalderen, men stadigvæk så modtager vi stadigvæk pilgrimme, og vi sender også folk afsted. Blandt andet så hedder det jo Esrum til Tisvildevejen, hvor at man kan gå både fra Esrum til Tisvilde og omvendt, og kommer igennem en stor del af klosterets landskaber. Blandt andet gennem Gribskov, hvor munkene de havde vange, hvor at de heste, de opdrættede, de gik. Og de vange, de fortsætter helt ind til 1700-tallet, men dem kommer man forbi, og man kan se rigtig mange andre spor i landskabet efter klosteret.